Hvor gør det ondt. Hvad i alverden er der sket med dig? Du står jo der og ligner lort. Jeg er fuldkommen proppet. Jeg tror, jeg har fået forstoppelse. Lad mig lige undersøge dig. Jeg er god til den slags problemer. Wow. Nu ved jeg, hvad der er galt. Du er jo blevet misbrugt. Du skal lige i behandling med det samme. Jeg tilkalder lige mit team. Den stakkels fyr på bristepunktet. Vi går i aktion med det samme. Papa, du fjerner papkasserne, reklamerne og alt andet pap og papir. Den klarer jeg. Bert, du tager dig af husholdningsglasene og de tomme vinflasker. Nu flasker det hele sig jo. Klar, du snupper metaldåserne, så tager jeg mig af de gamle mobiltelefoner, føntør, batterier og hvad der ellers er af de der problemer, sådan som jeg kan spotte. Stakkels fyr, går det bedre nu? Meget bedre. Jeg er helt lettet. Det trækker slet ikke i maven mere. Se selv, låg kan lukkes. Tak, venner. Sortering er virkelig en god kur mod skraldespandsforstoppelse. Ja, og så gavner det både miljøet og pengepungen. Det er derfor, det er så smart at sortere sit affald.